Afghanistan. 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 Det var i 2001, USA de trængte ind, hvor Taliban skulle væltes. Sammen med FN er de danske drenge med, for Taliban skal væltes. De styrer gennem vatten og sand, når de kæmper ned i Helmand. Åh ja, for den danske soldat, han kæmper for frihed i verden. Hjemme i Danmark, vi hører om Goliat og stolt, de følger hans færden. Når drengene de skal i krig, har de saniteten med. De hjælper alle i knibe. Og lille Limalene synger Auf Wiedersehen, når Taliban falder på stribe. Kampet med de på 20 år forbinder soldaterne sår. Oh ja, for den danske soldat, han kæmper for frihed i verden. Hjemme i Danmark, vi hører om Goliat, og stolt, vi følger hans færden. Når de går på patrulje, er hver en muskel spændt. De er nede i zonen. Motererne hyler, og Taliban er klemt dernede i zonen. Leoparden spiller første violin. Kom så, soldat, syng med på melodien. Oh ja, for den danske soldat, han kæmper for frihed i verden. Hjemme i Danmark, vi hører om Goliat, og stolt, vi følger hans færden. Danske soldat, han kæmper for frihed i verden. Hjemme i Danmark, vi hører om Goliat, og stolt, vi følger hans færd. Oh ja, for den danske soldat, han kæmper for frihed i verden. Hjemme i Danmark, vi hører om Goliat, og stolt, vi følger hans færd. Afghanistan.